Hej folkens, og velkommen tilbage til endnu et afsnit af BF Lifestyle. I dag er en lidt en sørgelig dag, men også en glædelig dag. Det er lidt med blandede følelser, det der sker i dagens afsnit. Men jeg kan afsløre så meget, at vi skal have Ferrari-replikan udenfor. Skal vi lige ned til den her? Vi skal have Ferrari-replikan udenfor. Og jeg vil ikke sige til jer, hvorfor vi skal have den udenfor, før den er kommet ud. Jeg synes, det skal være en overraskelse til jer, hvad det er, der skal ske med den. Som sagt, så er det lidt med blandede følelser, det der sker i dag. Jeg ved, at det er en ting, som jeg nok bliver glad for på sigt. Men lige her nu, kan jeg ikke rigtig undgå at blive en lille smule ked af det også. Men jeg har altså taget et valg, og det er bare sådan, det er. Og så må man bare se fremad. Der er sgu ikke så meget andet at gøre. Lige nu, der synes jeg bare, at vi skal få bilen hævet udenfor. Og så får I at se, hvorfor. Som I kan se, så kræver det en lille smule for at få den her Ferrari-replika ud af stuen eller garagen, eller hvad man skal kalde det rum her. Fordi at vi altså har Nissan herinde, der skal ud. Så har vi Supraen, som skal flyttes, før altså, vi kan komme til at få Ferrari-replikan. Derudover så skal vi nok også lige have Viberen skubbet lidt frem, for at vi kan få Supraen vendt rundt med de her dollyhjul, jeg har. Så det er sådan et lidt større opgave, lige at få bilen hævet ud. Men det, der skal ske i dag, det kræver, at vi får bilen ud. Så det skal vi altså bare i gang med. Og jeg har fået min far til at komme og hjælpe mig med lige at få bilen rykket rundt. Det er lidt bøvl at gøre selv. Så han har sagt, at han gerne vil komme og hjælpe med det. Og det er faktisk bare ham, vi går og venter på nu. Replikan frem, så den står foran porten nu, så den er klar til at komme udenfor. Grunden til, at den bil her, den skal ud, det er altså fordi, jeg har solgt den. Jeg har været meget tvivlsom, om jeg skulle sælge den her, eller jeg skulle beholde den. Men simpelthen for at få noget mere plads herinde, og måske skabe nogle muligheder for, at der kommer noget andet sjov ind i garagen på et tidspunkt, så jeg har altså valgt at skille mig af med den. Der er mange delte meninger om den bil her. Og jeg har egentlig kun at sige til dem folk, der egentlig har hatet på den bil her. De fleste har ikke engang set den i virkeligheden. Og den bil her er så gennemført. Den er så flot. Og den bil her har jeg altså aldrig nogensinde købt, for at den skulle være lige så hurtig som en Ferrari, eller være en rigtig Ferrari. Den er købt, fordi bilen simpelthen er så skidehammerende flot. Og den er så pishammerende fed og lækker cruise i, når vejret det er godt. Og det er den eneste grund til, at jeg købte den. Det er simpelthen for at skulle have en fed cruiser. Og samtidig med have den stående som et slags maleri inde i mit hus. Så til dem folk, der går hater på den. Måske man lige skulle prøve at kigge lidt på sig selv og sige, jamen, har du råd til at gå ud og købe sådan en bil her, og bare stille den ind, fordi den pynter i dit hus? Det er ikke alle og enhver, der har det. Så jeg har lidt svært ved at tage folk seriøse, når de hater så meget på andre folks ting. Ja, det er en Toyota MR2, der er bygget om, så det ligner en Ferrari. Og den ligner en Ferrari på en prik. Og grunden til, at jeg købte den, er jo altså som sagt, fordi jeg synes, den var flot. Det var en fed cruiser. Og så skulle den stå til pynt inde i mit hus. Så jeg har lidt svært ved at tage det seriøst, når folk de har så ondt i røven over den bil her. Nu har jeg altså valgt at sælge den. Så det sætter den stopper for alle de der mærkelige kommentarer, jeg tit møder. Eller støder på, at folk lige snakker bag om ryggen på en. Ja, men altså, de finder jo nok bare på noget nyt. Men det vil tiden så jo så vise sig. Nu har jeg i hvert fald valgt at sælge den bil her. Jeg har haft nogle fede oplevelser i den. Og jeg føler, at jeg er klar til at slippe den nu. Og så må vi se ad, om der måske kommer noget andet.
mere eksotisk eller noget andet sjov ind i garagen på et tidspunkt. Det skal jeg lige have gjort op med mig selv, fordi en af grundene til, at jeg sælger den, er jo som sagt, at det er for at få noget mere plads ind i huset. Men ja, det vil tiden vise sig. Nu venter vi bare på, at køber kommer, og jeg tror lige, at jeg sætter kalesjen på bilen. Og så er den nemlig klar til at komme på en autotrailer og blive hentet. Så fik vi læset Ferrari-replikan, og I kan se, at køber han er kommet i en mega fed slæde. Porsche. Han har altså lige fortalt, at det er Steinbachers gamle Porsche, det her. Hvilket egentlig er lidt fedt at tænke på, synes jeg. Prøv lige at se det her lineup. En hvid Porsche og en hvid Ferrari-replika. Det ser da pisse fedt ud. Den er fed inde i sådan en Porsche her. Som I kan se, så er det hvid carbon, der er inde i. Det er sgu da lidt blæret. Og så vil jeg lige sige, at lyden af den her Porsche er ekstremt fed. Og hvis I lige skal prøve at høre det, så vil jeg da lige prøve at gasse op for jer. Det kan lære kraftedme med musik i mine ører. Cause I don't know the cause. Maybe I shouldn't have cried when you left and told me not to wait. Oh, it kills the most to say that I still care. Now I'm left trying to rewind the times you held and kissed me there. I wonder if you're thinking, is she alright all alone? I wonder if you tried to call but couldn't find your phone. Have I ever crossed your thoughts because your name's all over mine? A moment in time, don't watch me cry. A moment in time, don't watch me cry. I'm not crying cause you left me on my own. I'm not crying cause you left me with no warning. I'm just crying cause I can't escape what could have been. Are you aware when you set me free? All I can do is let my heart bleed. Oh, it's harder when through their thoughts. Not that I wanna get in, but I wanna see how your mind works. No, oh, it's harder when they don't know what they've done. Thinking it's best if they leave, meaning that I left to move on. No, så fik vi solgt Ferrari-replikan, og sælger han er altså lige kørt. Nu er det så, at jeg skal finde ud af, hvad nogle af de her penge her, de skal bruges på, som jeg har fået for den bil her. Og jeg er altså nået frem til, at jeg synes, vi skal have bestilt en gevindundervogn til Viberen, sådan til, at vi kan få den sænket og få de der CCV-fælge på, som jeg har købt til bilen. De skal så lige til maler og males, og så skal jeg have lavet lidt andet ved fældene også, som er en overraskelse til jer. Så jeg synes bare, at vi skal komme ind og få bestilt den her gevindundervogn, så vi kan få den hjem hurtigst muligt. Så vi kan få den her Viber her lavet færdig. Og det skal I selvfølgelig følge med i. Så kom vi ind til computeren, og så skal vi da bare lige have fundet den gevindundervogn, vi skal bestille hjem. Så det er det, vi skal i gang med nu. Så fik vi fundet den gevindundervogn, jeg skal bestille hjem til Viberen her. Men som I kan se, så er det en BC Racing undervogn, gevindundervogn. Og der er egentlig ikke andet at gøre nu end bare at lægge den i kurven. Og så skal vi så lige have lukket ind.
så fik vi bestilt gevind under vognen. Og der står, den gerne skulle være fremme imellem den 13. maj og den 6. juni. Så skal vi bare have den på viberen med det samme. Og så håber jeg lidt på i mellemtiden, indtil undervognen kommer hjem, at maleren han har tid til at få malet CCV-fældene. Så vi kan få dem på, lige så snart gevindundervognen på. Så det håber jeg, I vil følge med i. Nu fik vi jo så lige bestilt den her gevindundervogn til viberen. Og så vil jeg egentlig bare lige vise jer, hvor meget mere plads det egentlig har lavet herude. Vi har fået hele den sektion her fri nu, hvor viberen er altså holdt klar, og vi har fået Supra ned og holde Nissan her, og så viberen her. Og det skaber altså bare noget mere plads herinde. Og det er altså super, super lækkert, hvor førhen der har det simpelthen været så proppet. Så nu kan jeg ligesom begynde at indrette det her rum her lidt igen. Så det glæder jeg mig faktisk til at komme i gang med. Og så tror jeg også, at rummet bliver lidt mere brugt i dagligdagen. Men jeg tror faktisk, at jeg vil slutte den her video her af ude i garagen, hvor at mine elskede biler de holder. Jeg glæder mig sindssygt meget til at få den her undervogn her hjem nu. Og så få fældene hjem, eller få dem sendt til maler og få dem hjem igen. Sådan til, at vi kan smide fældene på, lige så snart undervognen kommer hjem. For jeg tror simpelthen, den viber her, den kommer til at se vanvittig fed ud, når først vi er færdige med den. Så husk at subscribe til kanalen, like mine videoer, og så følg med på det eventyr, vi har gang i her. Så husk nu at støtte det og følge med. Vi ses.